Okay, så hvor mange skal du bruge? Altså, vi er 24 i klassen, så... Mm. Kan vi bare tage de her gule æbler? Jo, så kan folk, lad os bare tage dem alle sammen, ikke? Ja, ja, heller for mange for lidt. De ser gode ud. Ja, de gør. De ser rigtig modne ud. Skal du se nu? Prøv at se, de bliver helt grønne. Hvad mener du? Kan du ikke se forskel? Herinde er de gule, ikke? Og så lidt mere varme i farven. Nå ja. Og så når jeg tager dem herud, så bliver de helt grønne. Ej, hvor sygt egentlig. Men det minder mig rent faktisk rigtig meget om mine solbriller. Fordi sådan, prøv at se. Når jeg tager dem på, ikke? Ja. Så bliver det sådan helt meget rødt, og så, når jeg tager dem af. Prøv lige. Er det ikke sygt? Jeg forstår det altså ikke. Alting ser jo mere orange ud, når mine synstråler går igennem brillerne. Når dine synstråler går igennem. Du er klar over, at det ikke er sådan, de virker, ikke? Altså, det er det modsatte. Lyset går igennem brillerne, og så ind i dine øjne. Jeg kan bare ikke forstå. Altså, hvis de her er orange, ja, burde de så ikke fange alt det andet orange lys? Og så gør det mindre orange? Jeg forstår det altså ikke. Nej. Okay, ved du hvad? Glem æblerne. Vi tager på eksperimentarium i stedet. Kom. Hvorfor? Fordi de har det her farvelys rum, hvor man sådan kan eksperimentere med farver. Prøv at se det herinde. What? Hvor er du klar? Nå, nej, vent med at trykke, vent med at trykke. Prøv at se. Gæt hvilken farve den her ketchupflaske er. Rød. Rød. Selvfølgelig. What? Ja, men det er derfor, man skal gætte, før man begynder at lyse, ellers ødelægger man det lidt for sig selv. Okay, hvad med her? Okay. Hvilken farve tror du, de er? Du kan godt lide noget rød, og så